dag der har jeg den store fornøjelse at tale med tandlæge Nicolai Yde. Jeg er på besøg i hans klinik her centralt i København. Og jeg har spurgt Nicolai, om jeg må tale med ham, stille ham nogle spørgsmål omkring spiseforstyrrelser og de her negative konsekvenser, det kan have for sundhedstilstanden i munden. For det er sådan, når man lider af en spiseforstyrrelse, og særligt når man lider af spiseforstyrrelsen bulimi, at det kan have nogle følgevirkninger, man kan få nogle skader på tænderne. Og jeg ved også, at der er mange, som ikke får talt med deres tandlæge, mange, der lider af en spiseforstyrrelse, som ikke får talt med deres tandlæge om det, fordi det kan være så svært, det kan være så følsomt at få sat ord på. Så det er det, vi skal tale om her i dag. Vi skal tale om, jamen, hvad er det for skadevirkninger, der kan være på tænderne. Vi skal tale om, hvordan man kan forebygge, hvordan man kan mindske skaderne, og hvordan man kan behandle skaderne, når de er sket. Så, ja. Så, Nicolai, allerførst tusind tak, fordi at du har lyst til at deltage. Og vil du starte med at introducere og fortælle noget mere om dig og om klinikken, hvad det er, I tilbyder her? Ja, det kan jeg godt. Tak for invitationen. Jeg har været tandlæge i 25 år, og de sidste 15 år har jeg primært efteruddannet mig i USA og rundt i Europa. Og det har givet mig en meget bred erfaring og mulighed for meget hurtigt at kunne analysere på skader i tandsættet og også behandle dem efterfølgende. Så det vi gør os meget i, det er, vi arbejder meget inden for æstetik, og en del af følgeskaderne ved spiseforstyrrelser, udover at det ødelægger tandsubstansen, det er, at det typisk også på et eller andet tidspunkt ødelægger smilet. Og mange af de her patienter, de, som du også nævnte indledningsvis, de skammer sig jo over deres udseende på tænderne og går og skjuler det. Og derfor så går der ofte alt for længe, før de kommer ind i det tandlægebehandlingsmæssige system og får adresseret deres problemer den vej rundt. Så det er også det er både, altså man kan sige, der kommer nogle fysiske skadevirkninger på tænderne, og så socialt kan man også blive vældig hæmmet af det. Så det påvirker simpelthen også, altså, så man kan også se på tænderne, at når de tager skade af de her følgevirkninger af spiseforstyrrelsen, og det kan hæmme. Ja, ofte kan man, så psykosocialt har det et stort impact på patienterne. Ja, okay. Så det er et fokusområde, I har her i klinikken. Og er det rigtigt nu, inden jeg tog kontakt til dig, så undersøgte jeg jo sådan, hvad findes der af tandlæger, som har det her fokus, det her speciale område, spiseforstyrrelser, de skadevirkninger, der kan være på tænderne. Og jeg synes faktisk, det var vældig svært at finde. Så ved du noget, kan det passe, at der ikke er så mange, der netop også har det fokus, I har her, Nicolai? Jeg tror, der er helt klart andre, der har det samme fokus. De har måske ikke gjort helt så meget ud af det på, i forhold til at informere og bruge deres website til at også markedsføre, at man laver den slags ydelser. Ja. Men når det så er sagt, så er det ofte, jo sværere det bliver, jo sværere tilfældene er, så bliver det mere specialiseret at kunne behandle dem ordentligt. Ja. Og det kræver simpelthen også noget erfaring. Ja. Så der er nogle situationer, nogle tilfælde, hvor det kan være tilstrækkeligt at gå til sin egen læge, og så er der noget, hvor det forudsætter simpelthen noget mere specialiseret, og hvor I kan komme ind i billedet, for eksempel. Ja. Men jeg forestiller mig også, at det må være vældig rart, vældig trygt, også som kalder de patienter, klienter, eller... Vi kalder det både patienter / kunder. Ja, men jeres kunder og patienter, der kommer her, at de ligesom ved også, jamen det er et fokusområde, I har, at det formentlig kan gøre det relativt nemmere også at få talt om, ikke? Også fordi det netop kan være så skamfuldt og så svært at få i tale. Jo, det, altså vi gør jo noget ud af at adressere det fra starten, og skriver også, at der er ikke noget, der er pinligt den vej rundt. Vi har set alt før. Ja. Så det er bare om at få de patienter at få klappet sig selv på skulderen over, at de tager første skridt. Ja. Og så skal vi nok i dialog tage den derfra. Ja. Okay. Og vil du sige noget om, jamen, hvad er det så for følgevirkninger? Hvad er det for negative konsekvenser, det kan have for ens tænder, når man lider af en spiseforstyrrelse? Jamen, der sker jo simpelthen det, at når man kaster op, så er mavesyren
meget, meget kraftig. Så det går ud over emaljen. Emaljen eroderer simpelthen væk. Normalt så taler vi om at skære tænder og slide tænder. Det kalder vi abrasion. Det her, det er erosionsbetinget. Så det er jo sådan nærmest en usynlig beslipning, erodering af emaljen, der langsomt men sikkert foregår. Og det er især i starten bagsiden af overkæbet, tænderne, der bliver afficeret. Fordi når man kaster op, så rammer opkastningsstrålen, den rammer bagsiden af tænderne. Og den syrepåvirkning, den gør så, at emaljen forsvinder. Og fortsætter det så rigtig længe, så forsvinder emaljen helt. Så er dentinen, tandbenet, eksponeret. Og i den går der meget nemmere hul. Og ydermere så kan skærekanterne, incisalkanterne på tænderne, senere hen i forløbet, så begynder de at knække af, fordi tænderne bliver tyndere og tyndere. Og så er det også begynder at blive socialt og psykisk hæmmende, fordi ens udseende ændrer karakteren. Ja. Ja, okay. Så det er der, det går hen, og så bliver meget tydeligere, hvor man virkelig kan blive socialt hæmmet af det også. Ja, og det er den rene syrepåvirkning. Har man så nogle dårlige vaner i form af kost, manglende tandbørstning osv., så har man jo stor risiko for, eller meget større risiko for at få karies, altså huller i tænderne samtidig med. Ja. Og så begynder progressionen jo at være hurtigt og en meget negativ spiral. Ja, og jeg tænker også, altså nu taler vi særligt om de her syreskader og emaljen, der forsvinder og bliver slidt. Og så er der jo også altså mange, der overspiser, som overspiser i sådan altså mere slik mad, meget sukkerholdig mad. Så, og det tænker jeg, det har jo også nogle konsekvenser. Ja, jamen det er igen det, altså, som jeg lige sagde med kost, kostvanerne, renholdningsvanerne. Altså, jo flere minuser vi sætter på den ene side af ligningen, jo dårligere outcome har du for patienten. Ikke? Ja. Så det gælder jo for alle de her patienter om rent rådgivningsmæssigt og de ting, de kan gøre selv. Ja. Og det er i forhold til opkastning, det er jo særligt det her med at få skyllet munden meget, meget hurtigt, meget grundigt med vand. Ja. Og så først børste tænder efterfølgende. Man må ikke børste tænder lige efter, man har kastet op. Der skal skylles med vand først. Så det er noget af det meget konkrete, man kan gøre i situationen, ikke? Og det er jo, en rådgivning, som alle i og for sig kan give. Også lægen burde kunne give den del af rådgivningen. Ikke? Ja. Men hvis man så senere hen også får nogle, eller har nogle dårlige vaner, hvor man så ikke får børstet tænder overhovedet, og at ens kost er meget sukkerholdig. Rigtig mange unge mennesker går rundt med de her halv liters sodavand og af alle mulige mærker, og det er rene gift for tænderne, hvis man ikke får børstet, fordi de bliver simpelthen, ud over den syrepåvirkning, syreskade, de har fået, så bliver de lagt i sukkerlage, og det kan tænderne simpelthen ikke klare. Ja. Og jeg tænker lige, altså i forhold til overspisningsproblematikken i det, altså der er jo mange, som typisk så vil det jo ske sådan inden for et afgrænset tidsrum, at man spiser mange, og ofte så er det meget de her sukkerholdige fødevarer, når det handler om bulimi, så langt de fleste går ud og kaster det op bagefter. Så i selve den her overspisningssituation, og altså er der noget, altså jeg tænker også sådan helt lavpraktisk, er der noget med, skal man så lige efter, skal man børste tænder der, eller skal man vente til man har kastet maden op, eller sådan, er der nogen, så nu nævner du det her med, at man skal skylle tænderne lige så snart man har kastet maden op, er der andet man kan gøre sådan efter en overspisning, eller ja? Nej, altså der er faktisk ikke så meget andet at gøre, fordi hele den del er jo, det er jo der, hvor du er inde og behandle. Ja. Så det er på den lange bane, man skal have brugt nogle vaner. Ja. Så det med, at de overspiser i den periode, det er jo sker, og det kan man ikke ændre på. Nej. Og de kaster typisk også op lige bagefter. Ja. Ja. Og der er det eneste rigtig gode råd, det er jo simpelthen få skyllet munden meget, meget, meget grundigt. Ja. Meget grundigt, det kan ikke understreges nok, med vand. Ja. Og så efterfølgende børste tænder. Okay. Og i hele den sammenhæng er det jo selvfølgelig vigtigt, at man bruger en tandpasta, som så har et højt parts per million ppm af fluorid, stort F, indhold.
Så okay. Du skal op og have en tandpasta på omkring 1450-1500 okay. ppm af F på den forebyggende bane. Okay. Nu til dags findes også tandpastaer, ja. Som nogen synes, at de smager rigtig godt, og ja. De er trendy og sådan ja. Noget. Når man så læser på dem, så ja. Indeholder de ikke noget fluor ja. Overhovedet. Ja. Det er ikke anbefalesværdigt. Så og slet ikke, når man lider af en spiseforstyrrelse, så har man brug for nogen med et højt fluorindhold. Ja, og igen, ja. Som jeg siger, jo ja. Flere minuser ja. Vi putter på den gale side af ligningen, ja. Så der har vi altså større risiko. Ja. Ja. Så jeg tænker, altså det allervigtigste her, det er jo selvfølgelig at forebygge og mindske skaderne. Ja. Så i den periode bliver det der er ja. Fokus. Ja. Så vi har enkelte patienter, hvor man godt kan diskutere, om man simpelthen fremstiller nogle meget, meget tynde plastikskinner, som umiddelbart kan beskytte noget mod den direkte eksponering for okay. mavesyren, når den bliver kastet op. Den ja. Lukker jo ikke 100% tæt af, ja. Men den kan godt tage ja. Noget af syren fra. Du skal stadig ja. Gøre de andre ting, og du skal ja. Også sørge for at skylle skinnen rigtig grundigt ja. Efterfølgende, ja. Fordi ellers så ligger syren ja. Der. Okay. Men den kan jo faktisk beskytte noget for den her eksplosive påvirkning, der kommer fra mavesyren. Så der er simpelthen en skinne, man kan tage på for at beskytte sine tænder, når man kaster op? En ultratynd, en millimeter okay. tyk, ja. Sådan en presset okay. skinne. Ja. Ja. Så det er noget, I laver her, for eksempel? Ja. Eller? Ja. Ja. Okay. Ja. Så, og den kan man så også bruge, hvis folk er nået hen, ja. Patienter er nået hen i en fase, ja. hvor de også er blevet sensitive. Hmm. Fordi emaljen er væk, og sensitiviteten er stor i forhold til kulde, søde sager, sure ting også. Mm. Så kan du også bruge den skinne til at fylde med en kaliumgel, som også kan modvirke den her følsomhed. Okay. Så den kan godt have en dobbelt effekt. Okay. Så det er jo noget af den vejledning og den hjælp, man kan få netop ved at opsøge en tandlæge som dig. Altså ja. at man også... I den forebyggende fase. Ja, det er det. Og er der ellers sådan noget, som du og andre tandlæger kan gøre for at forebygge? Altså jeg forestiller mig det her med egentlig at blive fulgt hyppigt op af sin tandlæge, når man lider af en spiseforstyrrelse, få tjekket tænderne og have en dialog med tandlægen. Er sådan skråstreget tandplejeren, fordi rigtig langt hen ad vejen, så gælder det jo om, at den mundhygiejne, man så har, at den er så optimal som muligt. Ja. Det gælder jo sådan set for alle mennesker i alle perioder af deres liv, men her bliver det bare endnu mere vigtigt. Ja. Så vores tandplejer her spiller en stor rolle i rådgivningen af, hvor godt børster de tænder, og hvad kan de gøre for at holde deres tænder endnu bedre. Der har vi sådan lidt opdelt her på klinikken, at de der mere basale ting omkring, hvordan holder de deres tænder, det er vores tandplejer, det er de specialister i, så tager de den del af det. God tandhygiejne. Det er ikke fordi jeg ikke kan, men vi fordeler rollerne lidt. Ja, det giver mening. Ja. Hvordan kan du sige noget om sådan, når skaderne er sket? Altså hvad er det? Nu har du nævnt noget om, hvad er det for skader, der kan opstå. Har du nogle eksempler, nogle patienter, kunder, du selv har arbejdet med, som har haft nogle af de her skader? Nogle, der har været større, nogle, der har været mindre. Men du kan fortælle om, hvad kan det være, man har brug for, og hvad er det, der kan ske? Ja, vi har masser af patienter og masser af eksempler. Der er jo stor forskel på, om altså enten så kommer patienterne, fordi de har ondt. Mm. Det er jo en af måderne, de slutlig kommer til tandlægen på, hvis de ikke har gjort det. Så smerter for altid patienten i stolen til sidst. Så der gælder det om at afhjælpe smerterne i første omgang, og så tager vi jo så en dialog om, hvor slemme er skaderne. Mm. Hos andre, der bliver det nogle gange det psykosociale, at de til sidst synes, at nu vil de gerne have gjort noget ved deres tænder, fordi de har svært ved at begå sig i et offentligt rum, har ikke lyst til at smile mere, og har lært sig selv at smile uden at vise tænderne, eller sågar få en hånd op foran tænderne, når de skal snakke. Ikke? Så det er jo forskellige ting, der får dem til tandlægen til sidst. Og alle patienter skal jo ikke behandles fuldt ud, fordi alle patienter er forskellige. Så nogen har et ønske om det ene, og nogen har et ønske om det andet. Men rigtig langt hen ad vejen, så gælder det jo for os om at sige, vi har en indgangsvinkel til behandling her, at vi siger,
vi giver tilbud om højeste fællesnævner, altså bedst mulig behandling. Ja. Nærmest som hvis var det min egen datter, der havde det samme problem. Hvad ville jeg så tilbyde af behandling? Men derfra så er der jo altid andre niveauer af behandling, som patienten også bliver tilbudt. Og på den måde så bliver det jo et spørgsmål om nogle gange om informeret fravalg. Altså at patienten godt ved, at der findes den og den behandling, men kvæg ønsker eller økonomi eller noget, så fravælger man det måske. Men man skal være fuldt informeret om de behandlingsmuligheder, der er. Ja, ja. Så det er jo det første skridt, ja. Og så som du selv er inde på, så kan det jo altså være en bekostelig affære at skulle gå i behandling. Og hvordan er det med det? Hvordan er reglerne omkring det? Er det noget, man kan få noget økonomisk støtte til? Ja, er det gennem det offentlige eller forsikring? Forsikring er der ikke rigtig noget af. Det begynder at røre lidt på sig omkring hele bankverdenen, for eksempel, har tegnet nogle nogle meget givtige forsikringer, så er man i bankverdenen, så har man det godt i disse år, rent tandmæssigt. Men ellers er der ikke rigtig nogen forsikringer. Der er jo selvfølgelig Danmark, forsikringsgruppen Danmark, som ikke skal tjene nogen penge, og som gerne vil udbetale refusion til patienterne. Den kan man blive medlem af og få noget refusion derfra. Ja. Og ellers er der det offentlige system i sig selv, hvor man godt kan søge og hente hjælp afhængig af ens økonomiske formål. Okay. Men der er en ting at sige til det, at det er, at det bliver altid til laveste fællesnævner, at de giver tilskud. Okay. Så det er typisk kun den mest basale og nødvendige behandling, som de giver tilskud til. Mm. Og det er typisk ikke meget, meget langt hen ad vejen er det ikke det, patienterne efterspørger. Det kan afgrænse et problem og reparere nogle huller og sådan noget, men mange af de her psykosociale ting, hvor de gerne vil have genoprettet deres bid og smil type funktion, det er desværre egen lomme, det skal betales for. Så må man selv lægge oveni og spæde op, hvis man kan det. Ja. Og det kan man oftest ikke, hvis man først er inde og skulle søge den del. Ja, okay. Ja. Så der er jo rigtig mange, der kommer, som betaler det hele selv også. Ja. Ja. Okay. Ja. Hvordan, jeg tænker, har du sådan nogle, hvad ville være din bedste råd til, altså der er nogen, der lytter med, ser med her, og når man lider af en spiseforstyrrelse, og det er jo særligt aktuelt her med spiseforstyrrelsen, bulimi, ikke? Så har du sådan nogle, hvad er din bedste råd? Hvad skal man gøre? Så nu har du allerede nævnt nogle konkrete råd her, ikke? Ja, andet? Nej, altså rent behandlingsmæssigt, så bliver det jo måske at prøve at finde nogle behandlere, som er moderne, forstået på den måde, at vi i dag langt hen ad vejen skal behandle mere minimal invasivt i forhold til, hvad man gjorde tidligere. Og det skal forstås på den måde, at med de plastmaterialer, vi har i dag, og de adhesivteknikker, som vi bruger, altså limteknikker, så kan vi behandle på en mere skånsom måde, hvis vi behandler rigtigt, end man kunne tidligere. Tidligere der besleb man meget mere tandsubstans for at lave en given behandling. I dag, vi kan kalde det lidt at være en biotandlæge med et lidt moderne ord, at vi prøver simpelthen at bruge så lidt som overhovedet muligt. Og ofte så kan det lade sig gøre kun at sandblæse overflader, rense ned og så bygge op i plast i stedet for. Så det er mere skålsomt. Jeg tænker også, at det er sådan kosmetisk. Altså kommer til at se mere naturligt ud. Er det sådan, det gør det? Ja, det er mere ud fra et minimalt invasivt synspunkt, at jo mere af ens egen tandsubstans man kan bevare, jo bedre. Okay. Altså på den lange bane. Ikke? Ja. Ja. Okay. Så behandler man efter gammeldags principper, så kan det godt nogle gange koste patienterne rigtig dyrt på den biologiske skala. Og hvad gør man, fordi jeg tænker sådan den sådan altså typisk så er det jo ikke noget som andre end tandlæger lige har forstand på, hvad er den bedste behandling her. Nej. Og det er jo sådan netop noget som der sætter man jo sin lid til, at den tandlæge man går til vejleder en på bedste vis. Så hvad vil du anbefale man gør for at få den bedste vejledning? Er det netop at tage
tage fat i en, der er mere specialiseret som dig, eller tage flere med på råd, inden man beslutter sig for, hvem der skal behandle ens tænder? Det kunne være en rigtig god idé, at hvis man ikke føler sig 100% tryg ved det, der bliver foreslået, at man så får en second, third opinion, prøve at søge lidt rundt i markedet, prøve at måske også, man skal passe på, at man ikke googler sig til alt omkring sygdommen, men man kan jo godt prøve at afsøge markedet i forhold til, om der er nogen, der måske har gjort mere ud af at kunne noget inden for det felt, end bare den gængse første tandlæge, man måske opsøger. Ja. Ja. Så er det første skridt, man skal tage, eller vil du sige, at det første, man kan gøre, det er at starte hos ens egen tandlæge, eller hvad vil du egentlig råde til, Nicolaj? Ja, jeg vil råde til, at man kommer i behandling så hurtigt som overhovedet muligt. Altså, at man får en dialog med en sundhedskyndig inden for det tandlægefaglige område. Ja. Om det så er tandplejeren eller tandlægen. Men at man lader sig indrullere i noget behandling og får noget råd og vejledning. Det er jo simpelthen alfa og omega. At få det så hurtigt som muligt, det gør prognosen bedre. Mm. Så det er den første del af det. Og de basale råd, som vi giver omkring det her med at skylle munden med vand og børste tænder efterfølgende, høj fluorindhold og måske endda beskyttelsesskin og så videre. Det bør man kunne få rigtig, rigtig mange steder. Okay. Når det så kommer til behandling og især kompleksiteten ved svære tilfælde, så er det måske en god idé at afsøge lidt. Ja, så forhøre sig hos forskellige. Det kommer an på, hvis man føler sig tryg og godt behandlet og sådan noget, så skal man selvfølgelig blive der, hvor man er. Ja. Har man en usikkerhed omkring det, så er det måske en god idé at opsøge en anden eller tredje mening et sted. Ja, okay. Så. Og jeg har egentlig ikke flere spørgsmål til dig. Er der noget, som du tænker ville være relevant at tage op her, som vi ikke har fået talt om, Nicolaj? Nej, ikke. Altså, det bliver jo sådan over i de komplekse behandlinger, når man mister tandsubstans, enten på grund af erosionen her, slid, karies og så videre, så i de grælde tilfælde, så begynder tænderne at vandre, og tænder i underkæben kan vandre opad, elongere opad, trækker knogler og tandkød med sig. Det er ikke, fordi tænderne bliver længere, men de flytter sig, og det samme kan tænderne i overkæben. De vokser nedad, og det gør lige pludselig, at man rent bidmæssigt og rekonstruktionsmæssigt ikke har den samme plads. Man taler simpelthen om, at bidet synker, et sænket bid. Ja. Og der kan det nogle gange, hvis vi skal genoprette ordentlige tyggefunktioner og et ordentligt smil, så er det ofte, at vi bruger noget tandretningsbehandling, især sådan noget computerguided tandretningsbehandling, til at flytte tænderne tilbage i de rigtige positioner, og derfra igen så lidt boring som overhovedet muligt, så bygger vi dem op i plast eller med minimale facader og sådan noget. Mm. Så igen, vi prøver at flytte tænderne tilbage til et udgangspunkt for at røre dem mindst muligt, og så bygge dem derfra. Ja. Det er ikke den billigste behandling, men det er den bedste behandling, og det var den, jeg som sagt dattertesten der, hvordan vil du behandle din egen familie, så er det jo så skånsomt som muligt. Ja. Og hvordan er det, altså jeg tænker også, hvis man opsøger en mere specialiseret tandlæge som dig, som jeg er her, hvordan prismæssigt, altså er det så sådan, at det bliver meget, meget dyrere, end hvis man opsøger sin egen lokale tandlæge, eller kan du sige noget om det, Nicolaj, for jeg tænker også, at dem, der ser med, de vil være optaget sådan, hvad er økonomien i det, fordi det jo netop også kan være en barriere. Ja, og rigtigt, der findes jo næsten ikke nogen patienter i det danske land, hvad enten de lider det ene eller det andet, som ikke er optaget af økonomi hos tandlægen. Og det er jo sådan, at behandlinger koster det, de gør. Og for eksempel, når vi snakker om at flytte rundt på tænderne i en ortodontisk behandling, computerguided tandretning, så har de en pris, som ligger meget stabil rundt i Københavnsområdet i hvert fald. Mm. Så på den måde er jeg ikke dyrere end så mange andre. Jeg er ikke den billigste klinik, men vi er heller ikke den dyreste, det ved vi. Vi vil gerne kunne se os selv i spejlet, når dagen er omme, og mere sige, at vi har leveret et rigtig godt stykke arbejde og en god rådgivning til patienterne.
Men det er klart, at når man vælger, hvis man vælger at skulle rekonstruere sit smil eller sit bid fra et meget dårligt udgangspunkt, så er det typisk ikke billige behandlinger, man snakker om. Ja. Men det er jo noget, der skal gerne vare resten af patientens liv. Ja. Så hvis man deler det ud på det antal leveår, en patient har tilbage, og kigger på det på den måde, så er det måske ikke så voldsomt endda. Ja. Så det er noget med at få perspektiv på. Ja, ja, det er det. Det kan være mange penge nu og her. Ja. Mange gange så går de her forløb over en behandling, altså som strækker sig på måske et år eller halvandet eller to sågar. Og det vil sige, at alle pengene skal heller ikke falde på én gang. Og der har vi jo nogle muligheder for at lave nogle afdragsordninger med patienterne. Ja. Så det er lidt nemmere at være med for flere. Ja, ja. Så det basale i det er jo sådan set, at igen, bedst mulig behandling for individet. De vælger jo selv, om de vil sige ja tak til den fulde pakke. Ja. Og der finder patienten jo så ud af, hvad, hvis det er så vigtigt, og det har jeg jo været i branchen så mange år til, at jeg skuer ikke hunden på hårene, fordi nogle gange så kan man godt tænke, vedkommende der, eller vide det sågar, at en eller anden patient har masser af god økonomi, men de har et godt job osv., men de er fuldstændig ligeglade med, hvordan deres tænder ser ud, så de har ikke lyst til at bruge en rød reje i den retning. Ja. Og andre gange, så kan jeg godt have patienter, som jeg tænker, de har måske ikke råd til noget, men de får behandlingstilbudene, og så kan jeg jo stadig godt blive overrasket nogle gange, hvor jeg siger, de patienter, de siger faktisk ja tak til behandlingen, fordi det betyder så meget for dem, at de gerne vil bruge pengene på det. Det vigtige for mig, det er, og som jeg også har nævnt tidligere, at tilbyde behandling på det højst mulige niveau, og så også give nogle andre muligheder. Mm. Og så må patienten selv vælge til sidst. Ja, okay. Giver mening. Ja, og det er nogle af de der mere omfattende behandlinger. Ja. Hvordan, hvis man nu sidder, dem der ser med og lytter med her, de tænker, jamen, jeg kunne godt tænke mig at tage kontakt til Nikolaj og klinikken her. Hvordan finder man dig, og hvordan finder man jer? Jamen, man googler bare mit navn, og så finder man et website, og på det website, det sagde du selv, det var faktisk derfor, du havde fundet frem til mig. Så vi har nogle afsnit omkring spiseforstyrrelser og behandlinger deraf. Og så har vi jo et website, hvor man kan gøre sig nogle erfaringer og se, om man synes, man passer som patient ind i vores behandlingsfilosofi. Og så er der nogle kontaktformularer eller en knap, der hedder ring mig op. Og det er jo bare at trykke på knappen eller skrive, så er man inde i systemet og bliver kontaktet. Og jeg nævner jer også på klinikens hjemmeside, for jeg tænker, det er jo en god mulighed og mere trygt også for alle dem, som jeg møder i klinikken, der lider af spiseforstyrrelse, at kunne netop tage kontakt til dig og til jer. Så man finder det også på klinikforspiseforstyrrelse.dk. Ja. Så jeg vil sige tusind tak igen, fordi at du ville deltage. Tak selv, Louise. Det har været en fornøjelse. Ja, lige måde. Tak.